og også de forskellige blandinger af podninger af forskellige andre sorter af blomster der. De skal have sådan et fint navn. Jeg kalder dem Texas, fordi der kommer de gule roser fra, har jeg hørt. Nå ja, men så vil jeg ikke tage mere af din tid, så kan du hygge dig, og igen tillykke med din fine her, så der er 73 herfra, og vi snakkes helt sikkert ved næste gang. Så det gør jeg jo, VK4B. Tak så. Jamen det er i orden, John. Ja, held og lykke med det der. Held og lykke med det der. Og vi nu ikke skuffet, hvis det ikke lykkes første gang. Det skal man ikke blive ked af. Der er muligheder nok. Og hvad hedder det? Ja, og så bare prøve sig frem. Der er nogle ting, der er meget svære at til at bruge, og nogle ting, de er lette. Og det finder man jo ud af. Kun ved at prøve det. Men roser, det har jeg aldrig sådan gået så højt i. Ikke med at formere dem i hvad. Jeg ved, hvordan man gør det. Det har aldrig sådan været mit det store. Jeg har også gjort det med vinduer, har jeg også prøvet at gøre det. Og der har det også lykkedes et par gange. Jeg har prøvet med det, der er forskellige ting at være. Men det har kun været til hobby. Jeg har jo ikke haft de ordentlige forhold nogensinde, så jeg kan gøre det ordentligt. Det har været et vindueskarm og sådan noget. Det har været godt nok, John. For mig har det været godt nok. Ja, jeg siger tak for stikken der. Det var hyggeligt, John. Og så må du have en fortsat god dag, jo. Du har jo en hel dag foran, så er jeg en hel nat foran. 73, 31, JJO. For den år, John. Jamen, tak for kursen, og du hilser over i den anden opgang her, og så snakkes vi ved. Det var VK4B til. Tak.